Hej, velkommen til den video. I dag vil jeg gerne give lidt info om middelalderen. Pesten. Pesten var en dødelig sygdom, som spredte sig igennem mennesker, mad og rotter. Hvordan vidste du, at du havde pest? Man ville få sorte pletter på sin krop. Hvor mange døde af pesten? 1 ud af 3 mennesker i verden døde af pesten. Hvad med armbryst? Et armbryst er en bue med en mekanisk anordning, der kan spændes med en pil og udløses ved trykke på en aftrykker. Hvad med en rustning? En rustning er en dragt, der har formål at beskytte bærerne mod skade. Frembragt af våben oftest i militær. En komplet rustning kunne næsten veje nemt 50 kilo eller mere. Alene kunne hjelmen veje 8 kilo. Nu vil jeg give jer lidt mere info om middelalderen. Middelalderen var ca. 800 år fra år 700 til 1500. Middelalderen kom dog først til Danmark omkring år 1000. Middelalderen var en tid, hvor hierarkiet var meget vigtig. Magt bestemte næsten alt, og demokrati var ikke blevet populært endnu. Kirken og kongen havde mest magt og kunne bruge som de ville. På toppen af hierarkiet er kirken og kongen. Den anden er herremænd. Tredje er borgere. Den fjerde er bønder. Femte er trælle/tiggere. Og det sidste er slaverne. Det var det fra vores video. Ha' en god dag. Hej, velkommen til